Op og stå igen, skat. Hvad laver du? Nej, det gør ikke noget, skat. Sådan, ja. Kan du ikke samle det op? Kan du ikke fange vandet? Vand. Du bliver våd sådan der, skat. Kan du rejse dig op? Linus? Nej, Linus, lad være med det. Det er griseri. Ikke rejse dig op, skat. Op og stå. Mere vand. Er der vand der også? Nej, Linus, det er gris, det der. Ikke? Kan du lade være med... Linus, for helvede. Er det sjovt? Linus? Det er mudder. Tramper du på mudderet? Kan du trampe på det? Linus, skal du ikke skylle hånden? Mere vand. Ja. Linus? Linus, kan du klappe i vandet? Du kan få hænderne rene. Sådan, ja.